Die Mölzen. Du vil nok godt gøre det med 50 hånd, måske. Ja. 100. Men det er sumo. Hvorfor sætter du det? Nu! Nice. Yep. Yes. Så tæt på. Fuck. Du har bestilt 8 øl bag os i køen. Så. Så er du fast, og så giver du ikke slip.